Og i dag skal jeg lave en unboxing. Der, for min hund er snart gammel, og jeg tænkte, at jeg ville få unboxing noget til. Så vi har et hundlys. Og du kan købe dem mange forskellige steder. Det steder, hvor jeg ved, man kan købe dem, er... er hos dyrlæger. Der har vi i hvert fald fundet dem her. Og jeg tror også, der er nogle steder, eller så er der i hvert fald nogle websites, der sælger dem her. Jeg ved ikke, hvilken website der er. Men de er de lavet i Danmark, så det er vel en dansk hjemmeside, der producerer dem her. Lad os komme i gang. Har vi en sakse? Det lød mig også. Det har sagt, at de er ikke de mest perfekte til at hakke på. Nu prøver jeg at lukke den. Har jeg for godt sådan fint? Åh, jeg er virkelig for godt. There must be the real option to get this. Ja, sådan der. Lige om lige, vi skal have resten af pakken op. Jo, der. Åh, shit, det er så fast. Det er nok bedre, men bedre. Det ligner et lille samleværk. Ja, okay, den skal være for sød der, så. Hvad så nu? Ja, her. Og så her står der. Den er lavet i Danmark. Det vil sige, der står der. Sådan. Står der ikke der. Først er der engelsk, så dansk. Ah, det er ikke dansk. Så. Næste. Det er heller ikke dansk. Uff. Østlandsk til etlandsk. Jeg ved ikke, hvad IT står for. Dansk. Okay. I'm so dumb. Det er sådan, at du er skidt. Slice den lige. Hvor er det her? Her. Ja, det tændte. Det er fedt. Så... det næste ting, vi skal gøre, det er at sætte den over. Lad os prøve. Så går det ud. Åh, det er det forkerte, jeg er fattig. Det er måske ikke.
anden forskel. Holy shit, det var svært lige for den her. Den er ikke. Ja, ligner det sådan lidt. That makes sense. Det er lidt svært at fikse. Jeg tror, at Vens lader noget for at fikse. Så nu er den her vej, der holder den lys og tændt. Og den her vej, der laver den det der blinke lys. Vi skal slukke for den. Hun er lidt højt. Så ja. Ja,